Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her vlog. Lige nu der sidder i toget, så jeg kan snakke så højt. Niels er her også. Vi skal til Aarhus på YouTube-piknik. Så er vi kommet til B af et eller andet have. Det er skide varmt og godt og hyggeligt. Og der bliver spillet noget med en bold. Stangtennis. En bold på en stang. Det er skide godt. Så siger vi hej til vlog. Du kom ikke med sidste gang. Hej alle sammen. Jeg står her ved siden af Christine Slot, og jeg har 101k subs. Hold din kæft, du er så nederen, mand! Nu sidder vi her med et træ og noget græs og nogle blomster. Og spiser. Mig og bage. Mig med bage. Og bage med dig. Bage med mig. Armin! Jeg vlogger igen nu. Gør du? Jeg står bare her sammen med Christine. Og det er mega sejt. Og så har vi også Niels. Som er endnu sejere. Du nederen. G. Husk det. Husk lige at linke mig i beskrivelsen, ikke? Det har jeg gjort i min sidste video! Har du fået flere følgere på Instagram, din lille fucking like-hunter? Han er like-hunter, og jeg klipper det ikke ud! Chill-chill-pill. Nå, nu sidder vi her stadig her. Hvad laver du? Det er altså Rasmus her. Rasmus gad ikke være med. Det vil sige. Jeg ved ikke, sidste gang du var med, var det rigtig akavet. Nej, det var på IQ's kanal. Eller hvad? Ja. Ja. Men det, der kan jo ske mange... Skal vi lige afklare det? Okay. Stop lige med fucking at drøbe mig i håret! Vi er lige i gang med noget seriøst! Hvem taler for? Okay. Jeg taler for. Okay. Det skal lige afgøres, at der har været noget... Skal jeg fortælle det? Det er fordi... Ej! IQ. Nå. Ej, ikke IQ. Armin hedder du. Okay. Jeg bliver nødt til at besøge dig. Der sker jo det. Der er fluen op i, og hvad man nu siger. Hold nu kæft. Godt nok. Prøv at høre her. Der er ingenting mig og Rasmus, vi er gode venner. Og Christine kunne ikke imodstå Rasmus. Hold nu kæft, det er omvendt. Min ryg. Det er ikke omvendt. Hold nu kæft, det er det da. Nej. Jo. Nej. Ej, det her det bliver for meget. Jeg er sammen med... Frederik. Hej. Jeg savner din storebror. Det gør jeg faktisk overhovedet ikke. Det gør jeg. Hvor lang tid det? Jeg tror, jeg så ham før du gjorde. Det tror jeg faktisk også. Han er aldrig hjemme. Nej. Han er jo en travl mand. Det er han fandme blevet, ja. Han er i zoo i dag. Hvor? I zoo. Nå. Der var der dyr. Jeg tror faktisk næsten, at du har mere styr på, hvad fanden han laver, end jeg har. Det tror jeg også, jeg har. Men det hænger nok sammen med, at du lige har set ham. Ja. Måske. God sandwich, eller hvad? Den ser ikke særlig god ud. Jamen, den er heller ikke særlig god. Den er meget klistret, faktisk. Så må vi lige arbejde med det. Men hvordan kan det være, at du er kommet hele den her vej til Aarhus? Fordi at der er sådan nogle skønne mennesker, ligesom dig, der sidder herinde og bare hygger. Det er kun fordi, jeg har godt stedet det godt. Ja, men det er fordi, at det lyder det bare som om på din vlog, at jeg ikke kigger de andre. Ja, det er rigtigt. Men i virkeligheden er det jo derfor. Ja. Så er vi lige her og chiller med noget copyright i baggrunden. Hej, jeg filmer også. Double vlog! Jeg har et spørgsmål til dig. Hvad så? Du har taget toget i dag. Jeg har taget toget i dag. Var det okay? Det var okay. Klarer du? Jeg klarer det. Godt. Hey, hey, shit, mamalu, hey, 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 hey. Hvad er der? Hej. Hej. Har du savnet mig? Hej. Hej, Kasper, må jeg ikke få et billede med dig? Jeg havde det faktisk rigtig godt lige indtil du kom. Kasper, få et billede med dig? Ja. Min klini! Spille fodbold. Kom så med den. Hov, hov. Skills. Jeg er fucking god. Backyard session. I think I've done something. I got what I wanted. Spiller forkert igen.
Det er okay, jeg synes det er fucking godt. Mange tak, Christine. Du er skidegod. Tusind tak. Det er New day, same place in the same house. Daddy paying my rent, wondering when the fuck is some move out. And through which Riley leave out of his hometown. If ever man see I've been about now, it seems the end of a round. Yeah, the city where I start, where it all began. Two stupid friends making stupid shit. Got into music, never knew it'd be my biggest fear. Cause if I quit it now, I'd have wasted 7 years. Can't quit it. Close to reaching goal, but we've been saying that ever since we started. This shit is so. But this time is different. Now we ready. Hit the battle, set the sails, motherfucking name. We did it. Hey. Say I'ma hold it down for my homies, keep it down for my homies, man. Say I'ma hold it down for my homies, keep it down for my homies, man. Say I'ma hold it down for my homies, keep it down for my homies, man. Got that, we got hash. Say I'ma hold it down for my homies, keep it down for my homies. Yeah, blah, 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 boys. Yeah. Girls. Yeah. I said forgive us for what we have done. We're young. Vi er hjem, mig og Niels, så Kolle vil være med til at afslutte den igen. Han plager hele tiden. Så nu skal vi hjem, og tak til jer nu, så vi ses. Tak fordi I så med i den her vlog. Husk at følge mig på Instagram, hvis I gør det i forvejen. Og så er der en tilbage at sige, at vi selvfølgelig starter til igen. Hej hej!